Hej og velkommen til endnu en modding video. I dag der skal vi lave vores eget kørelys. Jeg har vist hvordan vi laver kørelys på nogle eksisterende altså lygter der er lavet i forvejen. Men i dag der bruger vi så Blender, og så er det faktisk meningen, hvis man vi kan ikke komme så forfærdeligt. Det kan være man kommer tættere på, så går sådan her. Så lige prøve at se en gang. Ja, det kan vi faktisk. Når så kigger her op, så kan man se den her indvendige linje der er her, og så er der sådan en ring rundt her også. Og det vil have til at lyse, når jeg tænder lyset. Tænder man lidt omlykkende til, nu hopper lige en traktor og tænder lyset, det kan se, at tænder der, men det vil have sådan, at når jeg starter traktoren, så tænder det der rundt om der, og den lille ring der. Så stay tuned, så går vi i gang. Så er jeg hoppet ind i Giants Editor, og ved nogle traktorer, der kan man gå helt ned og så tage selve lygten her, kan I se. Og andre, der er man simpelthen nødt til at tage hele traktoren og eksportere den. Men i netop den her, der kan vi nøjes med at tage den her del. Og så har jeg bare markeret den her, og så export action. Så kalder vi den bare 6R. Angel. Ej. J. Det har ikke ret lang tid for. Blender, den tager vi væk igen. Så åbner vi Blender. Og okay, sådan der. Og så import. J. Import. Right. Import. Så har vi jo lidt meget måske her. Oh. Vend mig til. Om til det andet. Her med gang. På tab. Så vi edit modus og trykker W to gange A. Så har vi ikke markeret noget som helst. Så vil jeg gerne have markeret den linje der. Til den ring. Nu, man kunne jo også godt tage den ring her med. Man kunne godt tage den ring her inden også med. Men det vil jeg ikke gøre i første omgang. Det kan I gøre, hvis I har lyst. Jeg prøver lige at stille mig herop, og så trykker jeg på adder, selvfølgelig trykker jeg på L. Godt. Prøv igen her. Også godt. Så har vi faktisk, gør vi det bare her også. Sådan der. Så har vi faktisk det, hvad vi skal bruge for at lave de her lygter. Så kan man så, som i tidligere videoer, gå ind og lave dem den ene eller den anden farve. Gule eller blå eller hvide eller hvad delen I nu har lyst til. Ja, vi kunne sådan set godt lave dem blå, bare for at man kan se. Så det tænker jeg, vi gør. Og så trykker vi lige på P en gang for selection. Ja, så har vi valgt dem. Altså der har vi den deroppe. Og den på. Sådan, så har vi kun dem der tilbage. Dem vil jeg så ikke have. De skal ikke sidde det der 01. Så vi sletter lige det sidste der. Går lige ned og giver dem et material navn, i stedet for de hedder det her Alt OBJ. Og Angel Heights. Enter. Så trykker jeg på Shift, nej, Ctrl A for lokationen for nulstillen, og Ctrl A for rotationen for nulstillen. Så er det ikke noget med. Oh. Ja, så det her tal her, de står altid på 0, og rotationen står på 0. Er det dejligt med de her små tips. Så skal vi lige huske en anden ting. Vi skal huske at farve dem, for ellers virker det faktisk ikke. Så får man nemlig en fejl. Jeg kan godt prøve bare at lade være, og så kan I så se fejlen, og så kan vi gå ind og lave det om. Så nu starter vi lige med at save as. Så kalder vi dem bare bestemmer man sådan lidt selv. Save as. Bots. Så ligger de her inde i nærheden. Man kan selvfølgelig godt lave en map og holde den styr. Angel. Og så export. Okay. Sådan.
Nu lukker vi lige den der ned, og så trækker vi den her over i stedet for. Så tager jeg og siger port. Indie lights. Derned. Jeg vil kontrol X. B. B. Så er det ikke sikkert, at... Nej, nu har de fået det sådan. Der er en anden skør sted. Der er et eller andet her. Der. Nå. Der er et eller andet, der skubber det baglands. Den her gruppe. Det har vi der. Det er fordi, det ikke er nulstillet. Det er tallet, det kopierer jeg lige en gang. Nej, det er der. Så er den henne. Så trykker jeg lige. En mere ud, hvor det ikke er flakker nemlig. Men når jeg så går ned her og siger, nu vil jeg tilføje en visual shader. Vælger static light hernede. Kommer den fejl her. Det er fordi jeg ikke har farvet dem. Så vi sletter dem lige igen herindfra. Bum, væk med dem. Går vi tilbage i Blender. Markerer jeg dem. Jeg har Vertex Paints. Så er det, vi skal vælge farve. Jeg sagde jo blå. Så er alt det lige. Går bare helt armen her. Jeg kan også lave mixfarver, og jeg har ikke nogen grænser. Sådan. Tilbage i object mode. Så trykker vi igen. Save. Vi gemmer den oveni, og så export. Selection. Export. Okay. Brokken sådan er rød her. Det er fordi den eksisterer i forvejen. Og oveni. Så. Og den her. Import. Opbør ikke det rigtigt. Hold X. B. Og så hvor var det 1475. Sådan der. Og så går vi ned og siger Equal Shader. Static light. Kom. Så kan man så sige, alle de her lights herinde, der ligger jo noget herinde under det. Lights specular, der er tilegnet, hvis, altså hvis det er lygten, man har fat i. Hvis det nu for eksempel var noget, der sad herop, så kan man ikke bruge den tekstur. Men i og med, at det er selve lygten, så kan vi godt bruge teksturen fra lygten, altså specular mappet og normal mappet. Men ellers så kan man bruge det, der hedder default. Jeg skal lige vise jer. Så nu kan jeg se her ind under, som de jeg sagde, 6R Lights Specular, dem skal vi have tilføjet til det her nede selvfølgelig. Men man kan også gøre Boss Map. Så går vi ind under Shared, så er der en her, der hedder Default Specular og Default Normal. Så er der ikke noget skidt på, og der er ikke noget at have det slidt. Men det vil vi et eller andet sted jo gerne have, når det er selve lygten, vi i, så vi kan lige så godt, så går vi bare en tak tilbage, og så ind over vehicles, sondere, der, XR, så lights, specular, så har vi, bum, så herned, lights, normal, sådan, se på den her op, der står 001, yes, static lights, passer, jeg skal ikke se, hvad der er. Jeg trykker på dem en gang ekstra her. Light config. Og der, så kommer der sådan noget dejligt, fedt, blot frem. Det er jo mega fedt ud. Også lige prøve at skrive. Faktisk godt træk.
Gå lige 0 igen for at slukke dem. Så er den, og så vidt den part, sådan set herinde slut, gemmer vi. Så skal vi have fat i noget XML. Det er den her, 6R. Her indenunder. Plus. Så ruller vi ned i bunden. Dashboard. Og der. Ja. Så tager vi den her linje her. Copy. Så der er en nedenunder her. Så den hedder emitter hernede i stedet for visibility. Visibility, det er som jeg har sagt indtil. Så er det ligesom. Et billede, der kommer frem, eller en tekstur. Når du tænder motoren, så kommer det her frem. Så skal vi lige have navnet, og den hedder jo det der. XR Angel Lights. Se. Hvad er i den her? Her inde under. Og V. Og den skal gå i gang, ligesom at motoren den lyser. Og så har vi også den, vi kan skrive til her, hvor meget den skal lyse. Hvis nej, det hedder intensity. Der. Enter. Og så hedder den med apostrof. Best til start med apostrof slut. Sådan. Så skal vi selvfølgelig lige have skrevet den her ind. Så har det der dashboard display, så står det hernede i 3D mapping. Et eller andet sted. Vi skal lige have skrevet, hvad det der betyder. Ja, der er vi kunne bare lige en enkelt. Sæt ind. Ruller vi lige op igen. Right. Se. Ruller ned. Runden. B. Mangler vi lige ret den der. Den står lige der. Nu er den sat ind i en gruppe som den nederste. Og det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Hvis vi nu satte den ind midt i det hele her, så vil I flytte på alt det her. Og så går du totalt ged i det. Så det er vigtigt, at hvis I sætter noget nyt ind, så sætter de i det ned i bunden. Ellers så skal I rykke alle indekstallene. Og det er ikke sjovt at finde rundt i. Det var et lille tip igen. Kommer der sikkert flere gem. Og den her orden havde vi også gemt. Sådan. Så hopper vi ind i spillet. Alt det her. Jeg skyller lige munden imens. Ah, det var godt. Så håber jeg det virker. Ah, det skulle det gerne. Jeg har lavet det før, så. Here we are. Ja. Så er der lige op en gang, og det skulle egentlig gerne bare tænde, lige snart vi tænder motoren, så tænder det her lys. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det ser ud. Faktisk, jeg har ikke lige lavet det på den her traktor, for jeg lavede det på en anden. Og der er masser af traktorer, hvis vi løber hen til valteren her, så kan I se, den har også en streg ind over der. Den kan jeg også få til at lyse, den der lille streg, der er dernede. Logoet her, det kan vi tage i næste video. Vi laver sådan et lyst logo her på siden, på fronten her, valteren. Og vi laver næste gang. Og får lige at vi går lige ind og siger køb. Der den der, det er mellemtraktor. Sidste. Og køb. Gang. Traktor der. Og så selvfølgelig lige. Vi skal have gjort det lidt mørkere. Traktoren. Nej, jeg faktisk ind. Starter den. Prøv nu lige at se der. Det ser mega fed ud. Den har vi lys. Lyser det stadigvæk. Det er sådan lidt blåt skær i, kan I se. Den ser altså bare 10 gange mere ond ud nu, som den gjorde før. Så det håber jeg, I kan bruge til noget. Jeg synes, det ser mega fed ud. Det ligner faktisk, den har briller på. Man har lige sådan en lille knæk, som sådan nogle Evil Eyes, tror jeg det hedder. Er det ikke det, man sætter på sine biler? Det gjorde man i hvert fald længere, jeg var ung. Det kommer man sikkert stadigvæk. Nå, men jeg håber, I kunne bruge videoen til noget.
så smid et like. Og hvis I ikke subscriber til kanalen endnu, så sætter bare lige at få det gjort. Ellers så må I have det godt, indtil vi ses igen. Hej med jer.